Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og vi er jo i gang med at lægge asfalt i podcasten, i hvert fald i overført betydning, for vi er på vej til WrestleMania. Vi har vores egen lille danske udgave af The Road to WrestleMania. Og så skal vi jo dykke ned i WrestleMania. Vi skal jo krasse lidt i overfladen. Vi skal jo finde ud af, hvad det er, der er spændende ved WrestleMania. Og der er jo rigtig mange ting. Så i dag, der har jeg jo Christian Columbo med. Velkommen til, Christian. Mange tak for det. Og Tore, velkommen tilbage. Det er jo helt fantastisk. Det er jo, man kan jo sige, jeg er jo næsten tom for ord. Og nogen vil mene, så vil Kim straks sige, at ja, det er nemlig også dejligt, du er det, Nikolaj. Men det er jeg ikke i dag, Kim. Så bare rolig, der er masser af ord til dig også, Kim. Men Tore, kan du ikke lige et par få ord, hvad du har lavet lidt her, mens du har taget en ufrivillig pause fra podcasten? Jo, jamen det kan jeg godt. Jamen jeg boede jo i Norge sidst, jeg var med, og jeg er så kommet hjem, og nu er jeg færdiguddannet pædagog, og så købt hus, og nu... Nu skulle tingene gerne køre lidt lettere, så der er lidt mere fokus på podcasten og på wrestling fremadrettet. Jeg kan se, det har været dyrt at bo i Norge, fordi alle dine reoler skal komme om bag. Jeg er lige flyttet, Kim. Jeg har sgu ikke... Ja, det kommer nok. Jeg har hørt, at man til DPW-showsene kan købe wrestlingfigurer, så der kan du få lidt at sætte op bag dig. Nå, det er det, jeg skal have. Ja, ja. Hvem er det, der sælger dem? Det er hende, der står nede i merch-båden. Okay. Ja, det er Kasper. Så er du hende? Nej. Kasper. Hende Vanya. Kasper. Det er Vanya, der står i merch-båden. Nå ja, det er wrestling-familien. Det er wrestling-familien. Jeg er jo meget i merch-båden, men efterhånden blev den så stor, så du ved, det er jo fandme tre borer eller sådan noget. Jamen, nu skal vi ikke snakke om DPW, så lad os komme videre. Velkommen tilbage, Tore. Du skal nok få masser af taletid. Men okay. Kim... Velkommen til. Du er den sidste, der er med i dagens episode. Ja, det siger du jo godt nok. Ja, og du har fået lov til at være med, så det er jo dejligt. Men nu nok om, hvem der er med i episoden. Vi skal snakke om vores top 3 WrestleMania. Og nu er det jo sådan, at man tænker, at nogle gange så hører man, at vi skal blive enige. Nej, vi skal overhovedet ikke blive enige i den her podcast. Vi skal være så pishamrende uenige, som vi overhovedet kan være. Men der er selvfølgelig altid en ting, der trumfer det andet. Det er jo, at Kim, han er klogere end alle andre. Han har altid den rigtige holdning. Så Kim, det er selvfølgelig dig, vi skuler til, hvis det er, vi er i tvivl om noget på den her, i den her episode. Jamen, jeg er da glad for, at du endelig har indset det, Nikolaj. Jamen, præcis. Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, som der også står, at jeg har en lille hilsen til Sutherland Gummistål ude i Jylland, som der står der, Sutherland Steel, du er en kylling. Og så lad os komme tilbage til det handler om. Det handler om vores WrestleMania top 3. Og vi gør det på den måde, at vi starter nedefra og slutter på toppen. Og der har vi valgt den rækkefølge, at Christian Columbo, du får simpelthen lov til at lægge ud med din nummer 3 af de bedste WrestleMania, selvfølgelig. Nu er det jo ikke de bedste WrestleManias, men dem jeg synes er den bedste, ikke? Din bedste, ja. Undskyld. Mine bedste WrestleManias. Ja, jeg har valgt WrestleMania nummer 31. Det her fantastiske show, synes jeg, hvor at vi blandt andet havde en syvmandskamp om det internationale interkontinentale bælte, som Daniel Bryan han vandt, og så havde vi den her episke Stings første WWE kamp, hvor han fik lov til at møde den fantastiske Triple H. Og der var lidt indblanding for NWO og DX og hvad der ellers var med i det. Og så selvfølgelig afrundet, at det er måske et af de bedste cash-ins, der har været i Money in the Bank-historien, da Seth Rollins han hopper ind og nakker Brock Lesnar og Roman Reigns for at stå med bæltet på toppen til sidst. Jamen altså, det er jo fantastisk at høre den der passion, og der er jo ikke nogen tvivl om, at det er et rigtig, rigtig godt bud på en tredje plads. Det er uden tvivl, fordi det cash-in, det er noget, man husker den dag i dag. Men et cash-in kan jo ikke bære det alene, så Tore, hvad har du på din tredje plads? Jamen, jeg går året før. Jeg tager WrestleMania 30. Det er både på grund af kampene, men også på grund af de moments, der kom. Altså, Daniel Bryans
kamp mod Triple H til at starte med, Yes Movement, og så slutter med, hvor han vinder det mod Orton og Batista. Og så selvfølgelig, altså der skete også det, at Undertaker han tabte streaken den aften, så der skete lidt meget på det show, synes jeg. Jeg synes, det rummer alt, hvad WrestleMania det kan, og det var Hogan, Rock og Austin, der er ude og være hosts, og jeg synes, det havde for mig en rigtig mania, der. Nu har vi været så heldige, at Kaos, han er åbenbart begyndt at sidde og lege med knapperne på sin telefon, så et kort øjeblik hoppede han ud, og nu er det sådan, det er mig, der faktisk kan styre, om skal vi lade ham komme tilbage, synes I det? Jeg tror, han blev så sur over mit valg, så han bare smuttede. Skal vi ikke trykke ham tilbage på scenen? Jamen, velkommen tilbage, Kim. Jamen, mange tak, Nikolaj. Kunne du ikke lide mit valg, Kim? Jo, det kan jeg faktisk godt, for den er også på min liste, kan jeg så fortælle dig. Men min nummer tre, det er så, jeg har WrestleMania 10 på min nummer tre. Og det er Owen Hart mod Bret Hart, og det er Shawn Michaels mod Razor i en ladder match. Og Mr. Perfect kommer tilbage som special guest referee. Og der er world title skift mellem Yokozuna og Bret Hart og så videre. Så den kostede mig en halv arm for at komme til at se WrestleMania 10, for der måtte jeg ud og købe en par bol, som jeg satte ulovligt op der, hvor jeg boede. og blev smidt ud af lejligheden bagefter. Så det var en ret dyr fornøjelse at få lov til at se WrestleMania 10. Men Kim, det lyder jo som om, det var det hele værd. Det var det også, ja. Hvad var det største øjeblik, undskyld Tore, hvad var det største øjeblik, Kim, for dig på det WrestleMania? Ja, men for mig var det Shawn Michaels mod Razor Ramon. Det var en helt fantastisk kamp. Jeg havde kun set én ladder match på det tidspunkt før, og det var Shawn Michaels mod Bret Hart, og ja, den gjorde bare, altså, jeg havde aldrig set noget lignende, synes jeg, på det tidspunkt. Det var vildt, synes jeg. Tore, det var virket som om, du havde et eller andet, du brændte inde med. Ja, det har jeg, fordi at WrestleMania 10 var nemlig min 4/5 plads lige inden. Muligvis den bedste opening kamp nogensinde, Owen versus Bret. En af de bedste åbner nogensinde til Mania, efter min mening. Jamen, godt. God bud. Altså, så får jeg jo lov til at være rosinen i pølseenden her. Vi skal til de varme himmelstrøg. Vi skal over på over til Californien. Vi skal til Los Angeles. Vi skal til WrestleMania 39. Den bliver jeg jo nødt til at have med. Jeg var der jo selv sidste år. Jeg var der over at mærke stemningen. Første gang live. Fantastisk card over 2 dage. Vi havde en main event på dag 1, hvor at vi havde Kevin Owens og Sami Zayn, der kort tid forinden havde fundet sammen og skulle møde The Usos fra tag team bælterne og fik det der kæmpe øjeblik, hvor de tog bælterne af dem. Vi havde, jamen, og på dag 2, der havde vi Roman mod Cody. Helt fantastisk også. Alle forventede et Cody moment. Det var helt unikt. Det skete så ikke. Fantastisk entrance også, Roman der med... Der var lidt godt interference og sådan noget. Folk, de gik virkelig hjem på at sige, hvad skete der her? Men det der med at sidde derovre, mærke stemningen og se de fantastiske kampe. Jeg fik lov til at se Edge mod Finn Balor, Demon Finn Balor mod Edge Brute. Det var fantastisk. Vi så Shane McMahon, der dansede i løbet af meget kort tid, fik en fodskade. Og vi så Snoop Dogg lave et elbow drop også på The Miz. Fantastisk også. Jamen altså, der var det hele. Der var en fantastisk kamp mellem Gunther, Drew og Sheamus. Jeg tror aldrig, jeg har set. Det var virkelig, der blev gået til stol. Der vi så et fantastisk titelskifte i form af, at Rhea Ripley for alvor trådte ind på main event scenen og pillede bæltet af dronningen over dem. Alle, Kim, kan vi vel godt kalde hende Charlotte Flair. Altså, jeg synes, der var så mange fantastiske kampe på det her kort, og så er jeg måske også en lille smule påvirket af, jeg må overse det. Men jeg synes, der var alt, hvad man kunne forvente af WrestleMania. Der var selvfølgelig også nogle der var Brock Lesnar mod Omos, det var måske ikke lige det allerbedste, men så var der selvfølgelig også en Seth Rollins mod Logan Paul.
fantastisk entrance af Logan Paul. Han kommer ind i med en zeppeliner. Det var jo, der er jo en tidligere, der har gjort det også, som kunne gøre det på fantastisk vis, den gode Shawn Michaels. Så WrestleMania 39, den tror jeg ikke, der er nogen af jer andre, der har, sådan umiddelbart. Men det har det jo med at påvirke, når man har været ude og opleve det selv. Er det ikke rigtigt, Kim? Jo, jo, men nu har jeg jo ikke puttet nogen, eller jo, jeg har en enkelt af dem. Nå, ja, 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 det var ikke noget af det. Men det var jo vores tredje plads, Tore. Du har jo så fået æren af at starte med din personlige anden plads for WrestleMania. Ja, nu nævnte du jo faktisk, at der ikke var nogen, der nok havde den på, men det har jeg faktisk. WrestleMania 39 er på min anden plads. Jeg synes, det var... Jeg synes, det var fedt. Altså, jeg var der ikke selv, men jeg synes bare, det var et godt show. En kamp, jeg synes, det er ærgerligt, du undlader, det er Ray mod Dominik, som... Altså, det var så fedt, og han kommer ind med håndjernene på, og fed. Så tror jeg, at om mange, mange år kommer vi stadig til at snakke om Drew, Günther og Sheamus-kampen som en af de bedste til Mania, i min mening. Fed show. Jeg synes, der havde det hele. Nicolai. Jamen, tusind tak, Tore. Det var jo, jeg kan jo kun være enig med dig. Det er der ikke nogen tvivl om, at det var en helt unik oplevelse. Kim, hvad for WrestleMania har du på din anden plads? Jamen, jeg har simpelthen WrestleMania 3 på min anden plads. Sindssygt lang card med rigtig mange store navne på. Og en af mine helt klart, ja, måske endda nok min favoritmatch til WrestleMania, Ricky the Dragon Steamboat mod Randy the Macho Man Savage. Den har jeg nok set, jeg har nok set den 40 gange eller sådan noget, så den jeg kan den i søvne, tror jeg. Så, men Kim, det er vel også en af de kampe, som mange betegner som en af de bedste WrestleMania-kampe nogensinde. Eller ja, burde i hvert fald være deroppe. Jeg gør det i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad andre gør, men jeg betragter den i hvert fald som en af de klart bedste. Det var den første sådan rigtige kamp, hvor jeg tænkte, holy shit, man. At de kan blive ved i lang tid, og der var spænding på, og det hele. Den var virkelig, virkelig god. Eller er virkelig, virkelig god. Og så var der selvfølgelig Hogan mod Andre the Giant også. Det var ikke en super kamp, men et kæmpestort... Ja, igen, jeg troede jo, dengang jeg sad og så det, troede jeg jo heller ikke, at Andre havde tabt før, eller var blevet bodyslam før, så jeg ved jo på alt det der, historien gik ud på. Og så var der også et af mine bedste øjeblik, det var King Kong Bundy, der tæver en dværg, og det synes jeg var helt vildt. Det er genialt. Ja. Og Billy Jack Haynes, som lige er blevet beskyldt for mord, han bliver slået i hovedet og bløder ud over det hele, det synes jeg også var... Jeg havde ikke rigtig set ret meget blod før. Jeg har kun set King Kong Bundy bløde før. Så det, der var ret mange ting i Roddy Piper mod Adrian Adonis. Og, jamen, der var sindssygt mange gode kampe og mange store navne med, synes jeg. Jamen, så er det mig. På min anden personlige anden plads, der har jeg også ingen anden end WrestleMania 3. Og det, jeg sad og tænkte, nej, det kan simpelthen ikke passe, Kim, vi er enige. Der er simpelthen ved at være noget galt her. Men du har jo nævnt rigtig mange af kampene. Jeg synes også, det er vigtigt at have, at det giftige tag team i form af Nikolaj Volkov og The Iron Sheik, var der jo også mod The Killer Bees. Vi havde jo også den gode Honky Tonk Man mod Jake the Snake Roberts. Altså, der var jo... Alice Cooper. Ja, med Alice Cooper og Jimmy Hart i det andet ringhjørne. Der var jo rigtig, rigtig mange kampe. Men det, der også, jeg synes, der gjorde det her WrestleMania unikt på mange måder, det var jo også, det var det første, og vi diskuterede det faktisk her tidligere i dag i Colombo, det var det første store WrestleMania på et stadion, ikke? Det var, hvor WrestleMania kom op og fik det der, som jeg kalder WrestleMania feeling, ikke? Det var jo kæmpestort, det var jo helt vildt at se på, da showet kører, ikke? Og man kommer ind, og man ser Jesse the Body Ventura,
er med og som kommentator, ikke? Og jamen, der er jo det hele, altså, der er også den måde, de kommer ind til ringen på, i den der lille show, hvad er det, en golfform, der kører dem ind, hvor de står ved sådan en mini-wrestling-ring også, ikke? Altså, det er jo, på mange måder er det helt fantastisk, og det giver jo den der fornemmelse af, okay, nu er jeg altså til WrestleMania, nu er det stort, ikke? Så der var jo så meget også, Kim, som du siger, det der fuldstændig helt unikke, der jeg var jo også helt solgt på det tidspunkt, ikke? Altså, da han, var det ikke et scoop slam, han egentlig laver på ham? Bare body slam, ja. Ja, hvor det er, at han løb, hvor jeg også bare tænkte, åh, hold kæft, det er sindssygt, han kan løfte ham, ikke? Altså, hvor jeg bare tænkte, det kan simpelthen, det kan ikke være rigtigt, det her. Men det var det altså, og jeg var solgt, altså, der var noget helt særligt over det her, det står meget klart i min. Men, Christian Colombo, hvad har du på din anden plads? Jeg tager den jo helt væk fra det der sådan total old school, I lige har kørt med jeres to, ikke? Midt i det her WrestleMania X7, simpelthen nummer 17, ikke? Som egentlig var nummer 18, eller hvor fanden det var, der hang sammen, ikke? Men hvor at vi får den her episke kamp mellem Rock og Stone Cold, hvor Vince også kommer ind og blander sig, når det går allerhittest for sig. Det synes jeg var et fantastisk mania, og en af dem der virkelig sidder på mig, også for de øjeblikke, der er. Der er en sindssygt fed TLC-match, der er noget Triple Threat Hardcore-match, hvor Raven... Kane og Big Show, de har tumult ud over hele arenaen, ikke? Det var fantastisk. Og så er der også noget af det, der også altid har fanget mig, altid synes var mega fedt ved WrestleMania. Det er den her måde, at man engang imellem inkorporerer live musik, hvor at Motorhead, de står og spiller Triple H ind til The Game, ikke? Den måde, de bare får lov til at fyre den fuldstændig af til endnu en af hans nærmest episke entréer til Mania. Det synes jeg også var helt fantastisk. Og så er selvfølgelig også værd at nævne, der er en lille street fight mellem far og søn. De to McMahons, der smider Mick Foley op som special ref i den kamp, ikke? Og nej, ikke nogen specielt kønt kamp, men der er altid et eller andet interessant ved at se en far og en søn tæsk hinanden i en wrestling ring. De får i hvert givet hinanden nogle gode nytnæver i den slag. Eller i den det gør de, og jeg er ret sikker på, at de begge to, de har begge to siddet efterfølgende og sagt, du arbejder lidt stiff i aften. Ja, det kan man godt. Så kunne Vince McMahon ikke arbejde andet end stiff. Nej, det er, når man har set Shane, ikke? Så hvis det ikke er sådan noget med at hoppe ned fra toppen af et bur, så bliver det vist også ret i den hårde ende, ikke? Det var i den kamp, hvor Linda McMahon, hun rejser sig op fra kørestolen, ikke? Og får en af de største pops til Mania nogensinde. Ja. Jeg synes, det er... Ja, det var fedt. Det var fantastisk Mania. Og det er jo det, ikke? Og det er jo det, sådan, ikke, som vi sidder og snakker om nu her, ikke? Det er jo alle sammen har et eller andet helt vildt, ikke? Fordi som Nikolaj lige sidder og siger med WrestleMania 3, ikke? Det havde den der første sådan rigtig big fight feel. Der var ikke specielt mange celebs. Det var ikke som WrestleMania 2, der var i tre steder samtidig og sådan noget. Det var kogt lidt mere ned til, det er her, vi holder det i år, og nu gør vi det så stort, vi overhovedet kan. Men det hele handler om wrestling, og det var også super fedt. Det er tre meget forskellige bud, vi er kommet med her. Vores runde 2 her med 3, 17 og, eller X, X7 og, whatever, ikke? Og 39. Altså, ja. Altså det er meget forskelligt. Jeg synes, det er vildt, at altså, vi er jo enige om det gode, menes alle sammen, tænker jeg. Men de kan så meget forskelligt. Altså. Nå, men jeg kom også, altså, da Kim han sidder og siger lige før, han siger WrestleMania 10, hvor jeg sidder lige pludselig og kommer til, nøj, for helvede. Altså, det var der, hvor Yokozuna, han mødte Lex Luger, var det ikke sådan? Og de havde sådan hele den her, hvor at Bret møder Owen om, hvem der skal møde Sune, eller vinderen af den anden kamp senere på aftenen, og altså sådan virkelig også bare den fedeste stemning, ikke? Det var virkelig, virkelig super. Jo, men det er jo også netop det, der er med til at gøre WrestleMania til det største, ikke? Altså der er de der øjeblikke hver gang, hvor man bare husker, nå ja, det var det, hvor der var det. Det var det, der hvor der var det, ikke? Og så har man altid også det, der er sjovt med den måde, man kan huske dem på, det er den der personlige historie, du kan fortælle.
Ikke at sige, nå, jamen, jeg kan huske dengang med parabolen, Kim, den er jo genial, ikke? Altså, på den der måde, ikke? At man har det der helt særlige, der bliver skabt, ikke? Eller har været over at opleve det også, som gør det til noget helt unikt, ikke? Så der er jo masser af fede ting at snakke om her, ikke? Og det henleder mig jo til, Kim, du har jo fået lov til at komme med din førsteplads, din personlige førsteplads. Lad os høre. Ja, den er jo allerede blevet sagt tidligere, da jeg har WrestleMania 30, fordi igen, jamen, jeg var over at opleve det hele, og det var sådan, hvad skal man sige, den WrestleMania, hvor jeg var med til hele, altså var der i god tid, og var med til at opleve hele byen, og så videre, og så videre. Og så fik jeg lov til at høre Mr. T's Hall of Fame tale til hans mor i cirka 45 minutter. Det glemmer man sådan lige med det første. Men en ret begivenhed og rig WrestleMania, synes jeg. Altså når man snakker moments, som Nicolai han sagde før, altså hvad man husker Manias for, der 30 har jo virkelig altså to kæmpe store, ikke? Altså med streak og med The Yes Movement der, med at han endelig vinder den. Brian der. Altså jeg kan i hvert fald sige, at dengang Undertaker taber, der er der bare stille. Ja. Alle står bare kigget på hinanden og tænker, what the fuck skete der lige her? Der var ikke, jeg tror ikke, der var en eneste, der havde regnet med, at det skete. Eller hvad. Og hvis det skete, havde de ikke regnet med, at det var allerede der. Så alle var bare i chok. Altså, Så det var ganske underholdende. Eller ikke underholdende, men det var sådan ret mystisk at stå og kigge på folk. Alle stod bare kigget på hinanden og tænkte, what the fuck, ikke? Altså. Ja. Jamen, og så det er jeg sige, hvad hedder han, Cesaro? Var mega over os, altså hvad er det, han vinder, han ikke en Battle Royal eller jo, sådan? Jo, Andre the Giant Memorial Battle Royal. Ja, han ligesom Body Slammer og Big Show, mener jeg, der propper folk bare som, og han sagde We the People, altså det tror jeg samtlige mennesker gik på. Jeg tror, folk går og råber en hel uge der, hold nu kæft, men jeg var træt af at høre det til sidst, men det var nu meget sjovt. En sjov bonus info til 30'eren der. På pre-showet, der var det en tag team kamp om tag team bæltet. Og det var faktisk The Usos. Ja, mod Tyson Kidd. Ja, og hvad hedder det? The Matadors. Altså, det var sådan, hvis jeg husker rigtigt. Det var sådan flere teams, var det ikke det? Jo, det kan godt være. Men i hvert fald, jeg synes, det er sjovt, at det var Usos. Havde noget, hvor det jo faktisk var ret godt også, umiddelbart. Men ja. Mm. Jeg synes bare, det er sjovt, at man snakker om, at det var, altså, at de var, hvad hedder, pre-show dengang, og så 10 år senere, så står de jo og... Jamen, 9 år efter, så er det jo main event, ikke? Jo, men Usos har jo faktisk ikke haft ret mange WrestleMania-kampe, når det kommer til stykket. Men de har haft de rigtige. Og de... så, jamen, det altså... Det er jo det, det handler om. Det er det jo bælterne. Og dem havde de jo... I har jo trods alt beholdt rekorden lige indtil de smed det der til WrestleMania sidste år. Mm. Men nu kommer vi til min første plads. Og, kan du have WrestleMania 39 på flere gange, eller? Man kunne godt overveje det, ikke? Altså, hvem har du WrestleMania 39 som 1, 2 og 3? Det kunne jeg godt have taget, Kim. Du har ret, men... Det er sådan regnet med. Men. Det er et, der allerede er blevet nævnt. Det blev faktisk nævnt. Hussein, som andenpladsen, det er WrestleMania 17, eller X7. Altså, det har... Men Nikolaj, har du så egentlig ikke bare kopieret alle, hvad vi andre har sagt? Du jo, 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 men Kim... Han har også en liste nu. Ja, jeg sidder og laver den. Og der er en, der ham, Christian Colombo, han siger, nå, så skal jeg også, mand, så skal jeg være ligesom ham. Det er bare mega fed. Præcis. Fordi så er jeg bare lige så sej. Er det fordi, jeg har slået Sunderland Steel i en kamp? Er det derfor? Ja, jeg er fan af det. Det er derfor. Ja. Du er stærkere end ham. Det vidste jeg jo godt. Det var det, man kalder en squash. Det var det, man kalder en squash. Det var det stort set. Det var det stort set. Ja. Så vil du være det sjoveste? Det kan godt være, du kalder det en squash, Nicolaj. Jeg kalder det bare en... Præcis, ikke? Og var det hvornår ham den gamle Hansen på alvor snorkede? Det var da jeg havde fight i kraven på ham efter kampen, ikke? Men det kan man gå ind og se på men det altså prøv at høre. Det er jo det. Han er jo bare stor af kæften, ikke? Altså
Men meget af det er jo blevet sagt, men der er jo heller ikke nogen tvivl om, det spear fra ladderen, det var også helt unikt, som Edge laver. Der var et forsøg på double turn, med, hvor de forsøgte at få Steve Austin til at turn heel, men publikum, de købte jo ikke rigtig ind på den. Det var det, der var helt unikt. Publikum købte jo ikke rigtig ind på det der. Selv de buder Vince McMahon, men hæppede stadigvæk på Steve Austin, selvom han forsøgte. Det var jo på mange måder med til at skabe, som I selv siger, magien ved WrestleMania. Den kamp også med Linda, ikke? Streetfighten også. Jamen altså, der var så meget fedt. Der var selvfølgelig også nogle kampe, der var sådan lidt, ja, men det er der jo på et kort, men det var et langt kort, der var også, ja, Undertaker mod Triple H. Fantastisk kamp også. Er det ikke der, er det ikke Steve Regal mod Chris Jericho? Jo. Også, den er sådan lidt, hvor man tænker, den havde jeg nok forventet en del mere, ikke? Men den er sådan lidt halvskuffende. Ja. Og så var der også Kurt Angle mod Chris Benoit, som også var en ganske udmærket kamp, en rigtig grappler-kamp. Så der var jo nogle gode ind imellem, og så var der også nogle, hvor man sådan, når man tænker frem og siger, okay, der så man altså en stjerne i svøb, ikke? Så der var jo alt det, det skulle være. Og det er jo også det, vi kan sige nu. Vi skal jo dykke ned i et WrestleMania næste gang, vi optager, hvor vi skal analysere et tidligere WrestleMania. Og det bliver jo WrestleMania 17, hvor vi skal dykke ned i hver enkelt kamp og komme med analysere hele kartet. Så det bliver jo også unikt. Og første gang, vi kommer til at gøre det, og det bliver heller ikke sidste gang, kan jeg godt afsløre. Det er også for jer lyttere derude. Vi kommer til at give jer rigtig meget mere WrestleMania-lækkerier, så dog først efter WrestleMania. Men vi kommer til at dykke meget mere ned i det, og vi kommer også ind på nogle... det er også noget af det, vi kan afsløre lidt glæde jer til. Vi kommer ind på nogle fokusepisoder om Roman Reigns, The Rock og alt muligt andet lækkert. Og Sting også kommer der også noget om. Så der kommer masser af godt efter WrestleMania, men frem til Mania og til og med, der kommer vi til at have fuld fokus på WrestleMania. Men det var jo alt om min første plads, Christian Colombo. Jeg har valgt at snyde, fordi at du bad om tre WrestleManias. Jeg har simpelthen snydt så meget, så jeg har sagt, der er ikke ét WrestleMania, der kan gøre det for mig. Det er, som Thor han var inde på meget rigtig tidligere, alle de her moments, der sker i WrestleMania. Fordi hvordan kan du overgå Hogan og Andre the Giant? Hvordan kan du overgå Bret Michaels Bret Hart og Shawn Michaels, deres Iron Man match? Og hvordan overgår du Hogan mod Warrior om to titler og alle de her ting? Også den her Randy Orton, Batista og Bryan Danielson. Altså, hvordan overgår du alle de her ting? Og det kan du for mig ikke på et show. Så selve WrestleMania må være min nummer et. Der er ikke et øje tør. Det er godt, der ikke er. Jeg tror, at vi tager WrestleMania 40, du ved, og sige, jamen det er allerede det bedste. Nå, men det er jo det, altså, det er jo det, vi bund og grund alle sammen sidder og håber på. Vi sidder og håber på, at det næste WrestleMania, det er det fedeste Mania, der kommer nogensinde. Og spark det afsted med det her WrestleMania 40 XXL, eller hvad det er, de kalder det. Det bliver jo, det bliver jo helt fantastisk. Og derfor så er det sådan, det der med at have nummer et, det er lidt ligesom at skulle sidde og finde ud af, hvem er the GOAT, hvem er den bedste nogensinde. Og der er så mange ting, der gør det, og der er så mange forskellige ting for det. Og det bliver aldrig nogensinde dig, Kæres. Altså, jeg kunne bare høre Thor, der sagde Kim, så tænkte jeg, nej, han lyder som en klog mand. Vi glæder os også til, når vi skal dykke ned i kortet, Kim, og du får lov til at komme med dine skarpe analyser af kampene. Men det var jo lidt snyd, men alligevel gode argumenter, vil jeg sige. Gode argumenter. Tak. Tore, beriger så med din. Jamen, jeg nævner faktisk en, der ikke er blevet nævnt. Jeg tager WrestleMania 21. Du kan ikke sige, at du er ikke en, der ikke er blevet nævnt. Columbo har lige sagt dem alle sammen. Nå, jeg vidste det. Tore, undskyld. Jeg håber ikke, at du allerede nu bliver skræmt væk af Kim.
Danmarks sejeste. Er du på vej hjem til Norge igen, eller hvad er det, det hænger sammen med? Jeg ved ikke, om du ved det. Man sidder lige der skal sgu mere til at skræmme mig end Kim og andre. Ja, altså, har du nogensinde mødt ham i virkeligheden? For det kan godt være lidt farlig. Det har jeg faktisk. Ja. Så har du købt billetter til 2. november? Det har jeg ikke endnu, nej. Det skal jeg nok. Jeg vil gøre det, hvis det var mig. Der kommer en kamp, der er endnu større end Matt Cardona, kan jeg fortælle dig. Men tilbage til mit valg. Det kunne man godt forestille sig, ikke, Kas? Jo, det kunne man faktisk godt. Det kunne man faktisk. Der bliver en del podcastet på det show. Det er der med stor sandsynlighed, ja. Men et tur. Lad os høre. WrestleMania 21. WWE goes Hollywood. Det var det show, der fik mig til at se wrestling i sin tid. Jeg fik det på DVD af en, der havde købt det. Og det var året eller to før eller sådan noget. Og det er jo John Cena og Batista, der endelig sådan ligesom kommer ind øverst på på WWE. Cena, der vinder over JBL og får titlen, og Batista, der slår Triple H i main eventen. Og synes jeg også, der skal nævnes Randy Orton, som alle, der har hørt det her, ved jeg godt kan lide. Han vinder over, eller han, det gør han ikke, han har en kamp mod Undertaker, som jeg synes er egentlig, altså, kæmpe undervurderet kamp. Jeg synes, den er helt fantastisk. Angle mod Shawn Michaels. Money in the Bank, den første Money in the Bank kamp, hvor Edge han vinder. Altså, jeg synes, det er vildt card. Jeg synes, det det kunne virkelig noget. Er vi ikke enige om den Taker Orton kamp? Det er der, hvor farmand han er med, ikke? Jo, og hvor han kommer ind med Carsten der. Han kommer med sin brækket og er præcis. Lige præcis. Han fungerede som legend killer, og der har været en masse i optakten og sådan, ikke? Det har været en vild story op til, hvor han jo havde begravet ham i og alt muligt. Det var fed opbygning. Det synes jeg også, hvis du også kigger Batista mod Triple H, den der lange opbygning, der havde været til dem, sådan næsten 2 år storyline. Ja, hele vejen på Evolution, og så til, at de står der, ja. Lige præcis. Hvor han ligesom står øverst der, og endelig brudt ud som single-stjerne der. Det er... Jeg synes det er fantastiske shows, der viser mange ting. Og altså derfra mange af dem vi ser som legender i dag kom jo frem dengang til det show. Orton, Batista, Cena, så Edge. Han var så også lidt før, men han som første Money in the Bank vinder til det show, så det var mit valg. Jamen, der er jo ikke andet at sige, end at det viser jo det fantastiske WrestleMania. Vi havde en lille snydepels blandt os, som ikke helt forstod opgaven, men alligevel så kom han jo med et validt argument, vil jeg sige, Columbus. Så det er, jeg kan følge dig. Det var på mange måder. WrestleMania er jo netop lige præcis essensen af det, du sagde. Det er jo alle de store øjeblikke, vi får gang på gang på gang. Så det, du faktisk sidder og siger nu, det er, at jeg forstod opgaven for godt, og det er faktisk jeg andre, der bare har kogt jer selv med jeg vil sige, og gjort alt det, man ikke må i wrestling. I har simpelthen bare dæmpet jer fuldstændig, hvor jeg tog den 10% større. Jeg vil sige det på den måde, som jurist, så vil jeg sige, at du lavede det, man kalder en fri fortolkning af opgaven. Altså, Nicolaj, han tog jo bare alle dem, vi andre havde sagt. Du tog så bare det hele, jo, så det er jo... Altså, for mig er det lidt det samme, jo. Jamen, Kim, ved du hvad? Jeg glæder mig til... Du har mødt mig en gang eller to, så du ved jo, at jeg rent faktisk kommer for at tage alting. Og det gør jeg hver eneste gang, jeg kommer, ikke? Du har i hvert fald taget min gamle manager, men det er jeg da kun glad for, jo. Ah, ham har jeg vist mere fået, ham det gamle skvæld der. Du er blevet pådøbet, ham. Hvad har man ikke engang med i kampen sidst, jo? Det var der vist en, der havde siddet arrangeret nede i hjørnet, ikke? Ja, det er sådan... Nå.
Det er også ham, der er tag team partner med ham kyllingen, så det er der så meget sagt. Men jeg vil sige igen, vi bliver nødt til at lukke ned, fordi ellers så bliver det bare hyggesnak. Det her er jo ikke hyggesnak, det er alvorligt. Det er wrestling podcast, det er snak om WrestleMania. Og vil sige, Thor, det har været en fornøjelse at have dig tilbage. Vi glæder os til at have dig med til i endnu flere episoder, hvor vi kan få en, der kan komme med noget savligt, og ikke bare sidde og sige, nej, det var en god kamp, det der. Den var god. Nikolaj, jeg er nødt til at afbryde dig en gang. Jeg er nødt til at afbryde dig en gang. Det er aldrig okay. Det er altid bare fint. Det er fint. Det er fint. Det er fint. Det er rigtigt. Og det var en fin kommentar, du kom med, Columbo. Og med det sagt, så er der jo ikke andet at sige, wrestlerne og nørderne, de siger tak for den her gang. Og inden I sådan lige tænker, ej, nu skal vi til at stoppe, vi skal til at slutte, der er ikke mere. Der er nemlig lige den opfordring for os. Husk nu at gå ind og følge os på diverse sociale medier. Vi findes på Facebook, Instagram, TikTok og YouTube. Og når I så alligevel er inde og lytter til podcasten på Spotify, eller hvor I ellers gør det, så gå lige ind og smid en anmeldelse også, for det vil hjælpe os utrolig meget. Sådan en lille podcast som vores vil blive endnu mere synlig til alle de lytter derude, der ikke ved, at de skal lytte til wrestling. Men med det sagt, så kan I glæde jer til næste uge. Der kommer vi med en analyse af WrestleMania 17. Og med det i mente, husk nu, wrestling skal ses live.